Niels Jeppesen, tillykke med den nye X4.0. En båd til tursejlerne, og dem bliver der flere af, kan jeg forstå på dig. Ja, jeg vil sige, i forhold til for 20 år siden, du spurgte mig det der før om X40, om det var lige så hurtigt som X40, og hvordan vi er i forhold til X40. Min vurdering af publikum er, at for 20 og 30 år siden, der var der flere sejlere, som havde en baggrund med at have Sjælland rundt og Fyn rundt og havkapsalat til en vis grad. Sejlere i dag, folk der kommer og køber en båd på, som en X4.0, der var mange af dem, de vil alle sammen have sejlet før, dem der køber vores båd, men det er ikke sikkert, at de har sejlet ret meget kapsalat før, men de har hørt om X-Sharks, de har måske haft en brugt X-båd tidligere, og behovet er simpelthen mere i dag, at det er vigtigt, at familien har en super lækker båd at være på. Og det med kapsalatsresultaterne, det spiller ikke så stor en rolle, som det har gjort. Men siger du, at vi er blevet lidt dårligere til at sejle i dag? Altså, der er ikke så mange, der går op i... Jeg siger ikke, at vi er dårligere til at sejle, men det kan godt være, at folk i dag ikke er helt klar, lige så meget klar over, som vi var for 20 år siden, og mange af vores kunder for 20 år siden, med den baggrund, de og vi havde, hvor vigtigt det er, at man har et stramt forslag, når det blæser, for eksempel. Der oplever vi meget mere i dag, at når vi får kunder og afleverer både, at det er vigtigt, at vi fortæller dem vigtigheden af, at et forslag står stramt i blæsvejr, for eksempel. Ja, okay. Hvorfor gør du det? Ja, og men, jamen, det er jo sjovt, at man skal forklare det. Ja, det skulle man ikke tidligere. Ikke i samme grad som i dag. Nej. Og hvordan har I indrettet det så i forhold til den nye X4.0? Jamen, den er mere idiotsikker. Altså, sådan noget som bakstag, det er jo passé. Det er jo mange år siden, vi har brugt bakstag. Vi har, ligesom alle vores konkurrenter i dag har og haft i mange år, vi har bagvendt sejlingshorn, vi har fraktionsrække, men det er vigtigt, at vi fortæller så vores kunder, at grunden til, at de har en fordel ved at have en stålbundramme og epoxyskrog og rotrække, som giver sig mindre end vejerrække, det er netop, at nu når vi ikke har bakstag, hvor vi kan stramme forstag op med bakstagen, det er meget, meget vigtigt, at topvandene, og at de står rigtig, rigtig stramt, for det er faktisk dem, der strammer forstaget. Så den der, altså de grund, den der, som er for os krabsejlere, er grundlæggende, at vi skal kunne kontrollere vores forstag. Det gør vi meget ved at forklare vores kunder. Og der har I så også bundram i hvad hedder det, stål? Ja. Og det bliver ved med, hvorfor det? Ja, fordi det er, vi var vel de første, der startede med det tilbage i 1981. Det er den sikreste måde at garantere vores kunder på, at det der med, at man har hørt om både, der kan tabe køle, det kan vi ikke forestille os, kan ske, hvis der er en stålbundramme. Man kan ikke hive en helt bundramme ud af skroget. Folk tænker meget på sikkerhed i dag. Det er meget vigtigt for os, der sejler familiesalads, at vores børn og vores kone og os selv, at vi er trygge. Og når du køber en brugtbåd, der er 10 år gammel, hvis ikke der er stålbundramme i den, så ved du ikke, om den har været på grund af ski, og den har haft en stor skade, og den er repareret dårligt. Og de både, der har tabt kølen, det er lige præcis de både, der har været repareret dårligt, hvor kølen så efter de næste 3-4 år måske arbejdsløs, og de bliver så hænger den altså en tynd tråd. På pressemødet i går, der talte du om epoxyskrog. Hvorfor gjorde du meget ud af det? Det er igen for at fortælle, hvorfor vi bruger epoxy. Vi har jo brugt epoxy tilbage fra første gang var det 1986, da vi lavede X2-ton, som blev den bedste 2-tonner i Admiral Cup. I 87, vi har brugt epoxy til andelsbanken i både i 86 og i 89, og i vi vandt Winter Cup i 90 og så videre. X65 2007, XP'erne der kom i 2011, Pure X der kom i 2016, det er alle sammen epoxy både. X-Ax og Nautilus One, vi er de eneste der bruger epoxy standard. Nu er vi nede i en X43'er. Hvordan adskiller den sig fra den nye X40'er? Den er altså primært ved, at vores kortbordsarrangement her i trikkebin-versionen, det er jo permanent, det er fast roteret kortbord her, hvor på 40'eren, der har vi den her konsol her, hvor man klapper kortbord op, så det ligesom er flos her. Så sofaen, den skal jo være 2 meter lang, så man kan ligge og få sig en lur nede i læsiden, mens lillemor hun styrer eller omvendt. Og så det der henter vi stort set det meste af længdeforskellen mellem 4.3 og 4.0. Det kan ikke være permanent. Så den er lidt mindre over det hele 4.0'eren, men det er principielt en nedskalering af den her meget succesrige 4.3. Den har vi solgt temmelig mange af.
Og hvilken træsort har I valgt at bruge? Vi har valgt at bruge den samme, som vi har i denne her båd. Det er E, Nordic E kalder vi den. Det er en E, vi køber hos et italiensk finærfabrik. Og det er det giver sig meget populært. Det giver sig ikke, når der kommer fugt? Nej, det er jo mættet med lak, ikke? Og det er ligesom det, folk vil have i dag. Vi har mulighed for på de større både at tilbyde tik. Det gør vi ikke her på 4.0'eren. Folk vil ikke betale det, det koster på en 4.0. Det vil koste omkring 80.000 kroner, måske 100.000 kroner, at det leveres i mere pris i tik. Det vurderer vi, det er der næsten ingen, der vil. Så det er ikke en option på 4.0. Og lige mens jeg husker det, I har en smart feature med jeres fald. Kan du forklare om det? Ja, det er det, vi har vist på de her renderinger, hvor normalt så kører faldene jo ned til faldspillet på sådan en mindre båd her, og ned i nogle faldposer. Det vi har udviklet her, det er et system, hvor man skjuler faldene inde i en dissekeret kasse, der ligesom integrerer selve dæksformen. Og når dørene, de to sidehængende døre er slået op, så kan man kan ikke engang se selve faldkassen. Man kan kun se faldene, der smutter ind hen over toppen af dørene. Og det, fordi folk er trætte af... Nej, men det ser bare elegant ud, og de fleste moderne både i dag, de har sidehængende døre, men der er ikke nogen, der gør nok ud af, eller lige så meget ud af det, som vi har gjort, at integrere det system, hvor dørene de åbne, at det er ligesom at flosse med selve indgangen. Det hænger bare udenpå, som om det er stalddøre. Vi går skridtefuldt ud, synes jeg, og laver det lækkert. Hvad forventer du, at der kan blive solgt af 4.0'eren? Jeg kan ikke huske, hvad vi forventer. Vi har budgetter på sådan nogle ting der, men jeg tror, at de første to år, der regner vi med at sætte 25 om året. Det er der omkring forventningerne ligger. Og så er det afhængig af, hvordan markedet er. Det kan være, at det holder fast. 412'eren, kan du huske, den holdt vi jo produktionen i mere end 11 år, ikke? Jeg tror, de største salgsår på X412, der kom 1990, det var en faktisk i 98 og 99, hvor vi solgte 30 om året eller noget af den stil, ikke? Så det er meget svært at spå om de ting her. Tillykke med den. Tak for det.